Som I kan se her i baggrunden, så står der en stempelpumpe herovre fra LJM. Den erstatter to af 18 kW centrifugalpumper. Og den der bruger ikke nær så meget strøm. Vores udfordring er, at vi skal pumpe gyllen 900 meter. Det er meget tyk gylde. Vi sparer en masse vedligehold på den her, og vi sparer en masse strøm. Jeg vil tro, at tilbagebetalingstiden er i det her produkt er nok 2-3 år. Vi har også en lidt speciel strøelse. Vi har brugt træflis i sengebåsen. Det kan rent køre, men lidt problemer ellers. Og det var hårdt slid for de der almindelige centrifugalpumper, vi havde. Og det, når jeg snakker 3 års tilbagebetalingstid, det er for uden det, vi sparer på strømmen. Det er der, så det kan være, at det er kun 2 år. Rigtig god opbakning for alle hjemme. De er fuldt det her. De kan følge det her via nettet. De kan se, hvor varm det hele, hvor varm olien er, og hvor stort tryk der er i pumpen. De kan følge det hele, så de kan sidde hjemme og se, hvordan det kører op ved os. Så det er stor tilfredshed med alle hjemme her.